Efter den skandaløse afslutning i 1969, var det internationale Melodi Grand Prix virkelig nede i en bølgedal. EBU blev kritiseret af stort set samtlige medlemslande, og da deltagerlisten til ESC 1970 kunne offentliggøres, var der blot 12 lande, der ønskede at deltage. I forhold til 1969 havde de nordiske lande, Sverige, Norge og Finland sammen med Østrig og Portugal, alle meldt afbud. Var det mon enden på Melodi Grand Prix? For at undgå forrige års udfald med flere vindere, blev det nu i reglerne gjort klart, at i tilfælde af pointlighed skulle vindersangene præsenteres igen, hvorefter juryerne i de øvrige lande ved håndsoprækning skulle stemme på den endelige vinder. Da der jo var fire vinderlande i 1969, måtte der en lodtrækning til at finde værtslandet for ESC 1970. Her trak Holland det længste strå, og hermed blev finalen placeret i Rai Kongresscentrum i Amsterdam. Willy Dobbe var årets værtinde. Ladies and gentlemen, good evening. Welcome to the 15th Eurovision Song Contest here in Amsterdam. Som sagt var der kun 12 sange at præsentere, så for at fylde tiden lidt ud, blev de såkaldte postkort opfundet. Det var nogle små film mellem sangene, der ikke alene skulle introducere kunstnerne, men også præsentere værtslandets geografi og kultur. Postkortene blev en stor succes og har siden været en fast tradition i Grand Prix. Scenen i 1970 var også ganske banebrydende. Det var kun tredje år med Melodi Grand Prix farvefjernsyn, og for første gang udnyttede arrangørerne virkelig lyssætningens muligheder. Hvert land havde sin helt egen sammensætning af farver. Derudover var dekorationen også bevægelig, noget ganske enestående for den tid. Selvom ungdomsoprøret og Flower Power-bevægelsen florerede lystigt verden rundt, så lignede Melodi Grand Prix stadig sig selv. Specielt herrene lignede sig selv i tidsløse smokings. Men oprøret var på vej hos damerne, for eksempel hos tyske Katja Epstein. Stor favorit var endnu engang Storbritannien, men som det ofte var sket, måtte briterne tage til takke med andenpladsen. Denne gang for Knock Knock, Who's There, sunget af Mary Hopkin. Hun er faktisk en af de få sangerinder, som har fået æren at indspille plader på The Beatles' eget pladeselskab, Apple Records, efter hun blev opdaget af Paul McCartney. Melodi Grand Prix har det en gang imellem med at være et springbræt for en gloværdig karriere, og i 1970 deltog en ganske ung mand fra Spanien ved navn Rui Iglesias. Her ser vi ham i den spanske finale i 1970. Hans sang hed Gwendolyn, skrevet til hans daværende kæreste i 1968, men den blev først indspillet på plade 2 år efter. Sangen blev ikke den store succes, men deltagelsen i Grand Prix blev alligevel startskuddet til en fantastisk karriere. I dag har Rui Iglesias solgt over 250 millioner plader på verdensplan. Y tan solo encontré mi soledad. Diana, the little girl from Ireland on whom all our hopes are pinned. For Irland deltog den 19-årige Rosemary Brown, der under kunstnernavnet Dana deltog med sangen All Kinds of Everything, skrevet af makkerparet Daryl Lindsay og Jackie Smith.
Siddende på en taburet charmerede Dana hele Europa, og da afstemningen gik i gang, var der ikke den store tvivl. Irland skulle få sin første af 7 sejre. Ladies and gentlemen, the time has come. We have seen and heard all the singers and their songs. We are going to call now all the juries in the participating countries, and their chairman will give us their votes. Endnu en gang var voteringen organiseret således, at de 10 jurymedlemmer fra hvert land havde 1 point til at uddele til sin favorit. Og allerede fra starten tog irerne en klar føring. De blev blandt andet hjulpet godt på vej af den belgiske jury, hvor hele 9 medlemmer foretrak det irske bidrag. Irland, 9 votes. L'Irland, 9 points. Ireland, 9 votes. One of the 4 winners last year. I den sidste ende var der således ikke den store tvivl. Dana måtte op på scenen igen for at synge sin vindersang, som i øvrigt efterfølgende blev en stor kommerciel succes. All Kinds of Everything toppede stort set alle europæiske hitlister den sommer i 1970. All kinds of everything remind me of you. From Bogside, still a schoolgirl, winner of the 15th Eurovision Song Contest. I can tell you here in Amsterdam there's going to be some celebrating tonight with the Irish party. The writers again, Derry Lindsay and Jackie Smith, absolutely thrilled, I should imagine, that their song has won.